I dag er det søndag den 26. juni 2022. Vores anden produktion af økologiske, hydrofoniske salater, jamen de er ved at være klar til at spise. Og i den anledning, der vil vi i dag lave en ny portion. Det vil sige, at vi vil sætte frø i nye bakker. Gør klar til, at når dem her, de er ved at være spist, så står der et nyt sæt. Det er det, vi skal til at lave med familien i dag, søndag. Det er jo ikke, fordi der ikke er nyheder nok, eller det er jo ikke, fordi der ikke er emner nok i verden her. Jeg kan bare kigge lidt over mod Putin. Den store bjørn. Gav vide, hvor meget af det, han siger, han vil gøre til alvor. For hvis han vil gøre det til alvor, det han siger, så skal vi jo ikke ret langt frem, før at det er pisse lige mig, der laver grøntsager. For så bliver hele verden sgu kold. Lad os nu se, hvad det bliver til. Så har vi Støjbær. Hun er i fuld gang med at lave et nyt parti. Så har vi Dansk Folkeparti. De er nede krads bunden. Der sker en del ting i verden lige i øjeblikket. Danmark og hele verden. Og her i Thailand. Thailand åbner for... Du kan rejse ind uden thai-pass 1. juli. Og maskerne har vi allerede smidt her i Thailand. Det bliver en... Jeg vil sige, skøn tid at prøve at følge med i, hvad der sker fremadrettet. Men her i Ulan Thani, hvor jeg bor, der er det nye frø til nye grøntsager i første omgang. Og lad os tage den derfra. Ja, så kommer vi til den afdeling, hvor vi skal til at have nogle nye frø smidt i de her små bakker her. Og det første, vi gør, det er, at du finder en skål frem og de her små bakker frem. Så finder du de her granulater frem. Og så går du ligesom med Stefan. Hej Stefan. Du tager de her granulater og smider 75% af den her kop fyldt. Ikke helt op, men 75%, det vil være fint. Sådan der er. Det ser jo rigtig godt ud. Stina, sammen du er jeg. Og du har læg? Ikke sikkert. Det er nok vinde kun, for du står og vang væk, ikke? Vang væk, du laver. Ja, der skal lige noget system i, så kører det. Ja, så kører bussen bare med at få de her små kopper fyldt op med granulat. Oh no! Og der er vi at svine lidt her, ud over det hele. Men prøv at se her. Det resultat, vi går efter, det er det her. En rigtig, rigtig flot salat. I hydrofonisk produktion. Jeg har her dagens frø, som vi skal have ekspederet over i dem her. I det tilfælde her, hvor vi skal til at så, og du har din frø i en lille bære, så tag en pincet, og så tager du et frø ad gangen. Det vil sige et frø her på pincetten, og så jorder den lige ned under det første lag her af sten og slipper. Bum. Så kan du se, så kan man ikke se frøet, og du ved også, at den ikke er alt for dybt nede. Det skal være kun lige under det første lag af sten faktisk. Sådan der. Så fortsætter du bare stille og roligt hen af. Så kommer det sammen til at virke rigtig, rigtig godt, når det er. Det er rigtig lækkert at arbejde, det her faktisk. Det er skideskønt, og så ved man jo, at de kommer allerede op her om en uges tid, så er de jo allerede på vej i deres nye produktion. Når du så er færdig med at lægge alle frøene ned, de her 40 frø, vi har jo 20 her i hver bakke. 20 nye salater i hver sæt her. Så skal de have noget vand fra den her spray. Og der skal toppen bare lige være fugtig. Jeg prøver at se, om jeg kan filme det her, hvordan det kommer til at se ud, når det er.
på den måde her, der skal det bare være rigtig godt fugtigt her i starten her. Og det eneste, du skal gøre, det er at give det vand, bruge drikkevand fra vandhanen, godt, helst koldt vand. Altså jeg har mine vandautomater inde, hvor jeg har mit kold og varmt vand, der tager jeg koldt vand og kommer op i den her spray her. Og så er det det, det får, og så får du de her salater, som er her på i billedet her. Dejlige, friske salater. Det var så allerførste step i vores hydroponiske grøntsagproduktion her i Udomtani. Nu venter vi bare på, at de skal spire, og så venter vi på, at de skal om i vores hydroponiske system. Men inden jeg kan komme dem ind i vores hydroponiske system, så skal vi have alle rørene gjort ren, pumpen gjort ren, vandbeholderen om gjort ren. Og det ser vi på, når vi kommer. Så det bliver cirka om en uge fra nu af. Tak fordi du kiggede med. På gensyn, og husk, subscribe, like og share. Del. Tak.